Du lytter til Autoradio. Og velkommen til Alexander Milne, Goddag, goddag. Christian Gundersen Goddag. og Sarah Kirkegaard. Hej. Ja, godt. Så er vi i gang. Skal vi ikke starte med I Love It? Jo. Perfekt. Alexander? Jeg har en, Yes. og det her det er til den store ærgerelse af alle mine haters, hvis der er nogen. Det kan jeg ikke forestille mig, der er. Jeg fik den her mail for, jeg ved ikke, 4 uger siden eller sådan noget. Og den starter sådan her. Kære Alexander Milne, jeg henvender mig til dig på vegne af Folketinget angående oprettelsen af et dialogforum for universelt design og tilgængelighed i forbindelse med projektet Nye Rammer for Folketinget. Ja. Og så nævner jeg ikke navn, men en seniorforsker fra Aalborg Universitet har anbefalet dig som en værdifuld tilføjelse til dialogforummet. Wow. Og så læser jeg ikke lige resten af mailen op. Men det er fordi Folketinget skal til at have nye lokaler i Rigsarkivet, det gamle Rigsarkiv. Så hele Folketingets, den der, jeg kan ikke huske, hvad den hedder, den der gård lige ude foran Christiansborg, den skal rives op, og det hele skal laves om. Og så skal der laves et nyt, mere tilgængeligt Folketing for alle borgere. Og i den forbindelse, så bliver der oprettet et dialogforum med mennesker med handicap og funktionsnedsættelser, som skal komme med deres input til, hvordan Folketinget bliver mest handicapvenligt indrettet. Og der er jeg blevet udpeget som altså jeg kender ikke nogen af de her mennesker, men jeg er blevet udpeget, fordi de synes, jeg er jo bare top notch. Og Okay. jeg har ikke hørt noget længe. Eller jeg mener, okay. Jeg skriver så en mail i går, tror jeg det er, eller i forgår, så jeg har ikke hørt noget fra dem længere, sådan, fordi det skulle lige godkendes af Folketinget, så det er 15 mennesker, der skal udpeges. Og jeg tænkte, okay, jeg er nok ikke kommet med, fordi der er nok nogle andre, men så skrev jeg til de der, det er ikke Folketinget, det er det arkitektfirma, der har vundet konkurrencen af bygget i Folketing. Og spurgte sådan, jeg tænker, det er dårlige nyheder, jeg ikke er blevet udpeget. Og så fik jeg svar sådan, nej, det burde meget gerne. Altså, ved mindre der kommer nogle ændringer i sidste øjeblik, Wow. så er jeg faktisk blevet valgt med. Og det Folketinget har vist, jeg får en mail fra dem. Selve Folketinget sender mig en mail en af de her dage forhåbentlig. De ved slet ikke, hvad de har rodet sig ud i. Nej, det ved jeg ikke. Og så selveste Folketinget. Og så skal de... Selveste Folketinget. Så bliver jeg inviteret til 3 dialogmøder, hvor det er med betalt transport og betalt frokost. Så skal vi sidde inde i Folketingssalen, tror jeg, eller inde på Christiansborg. Og så skal vi 15 personer, mener jeg, det er i det her dialogforum. Og så er det af 1,5 time. Okay. Skal du have Sarah til at minde om, hvornår mødet er og sådan noget? Det tror jeg er rigtig vigtigt. Sander, du skal i Folketinget. Jeg overvejer at tage en ledsager med, måske. Men jeg synes, det er en kæmpe ære. Det er da en kæmpe ære. Og jeg også bare, jeg læste den der mail første gang, så tænkte jeg også, det er virkelig en dårlig spam-mail, det der. Men stop lige. Fordi det starter med, på vegne af Folketinget, sådan, ja. Men jo mere jeg læste det der mail igennem, jo mere tænkte jeg, hvor er der scam? Ja. Der var jo ikke noget, de bedte ikke om kontakter, de bedte ikke om penge eller kreditkort. Men var det Rigsarkivet, der skal bygges om? Var det det, der stod? Det er en del af det der nye rammer for Folketinget, eller Folketingets nye Der skal laves sådan, jeg tror, det er selve sådan en folketingsbygning, hvor du skal inddrage befolkningen mere. Der kommer også noget udendørs. Hvad hedder de der store... nede i hullet? Hvad fint hedder jeg kan ikke huske... Ja. Sådan et hul i jorden, hvor man står og snakker til folk. Et krater? Nå, amfibieteater. Der var den der. Ja, sådan nogle ting skal de bygge, og sådan noget med at inddrage folk og mere. Men, wow. Men ja. Spændende. Og du får simpelthen sat et fingeraftryk på det. Det gør jeg. Jeg skal simpelthen være med til... Altså, jeg er en af de udvalgte til at repræsentere alle autisterne, tænker jeg. Goddammit. Det med ADHD. Hvis jeg ikke husker forkert, så var det jo Christian den 4., som byggede Christiansborg Slot. Var det ikke det? Som fik det opført. Eller tager jeg fejl? Det er meget muligt. Du er historiker. Jamen, jeg ved godt, altså... Så jeg læner mig bare ved dig. Nu, jeg slynger bare en påstand. Han oprettede Børsen, som ligger lige overfor, så jeg mener og Tøjhuset. Tænk så, du skriver det ind i historien. Meget, jeg har også... Ved siden af Christian den 4. Okay, roligt nu, ikke? Det gør du da. Ja, men prøv at høre, alle mine historikervenner, jeg har også skrevet det til, hvor de også bare været sådan helt, what? Men det har jo længe været sådan lidt, okay, kommer jeg med, kommer jeg ikke med? Jeg har jo været sådan lidt, okay, de vælger mig jo nok fra. Men det har de så ikke gået ud fra. Jeg har jo skrevet til dem og medmindre der har været nogle sidste øjeblik. Hvor mange møder skal du være? 3. Okay, så der er jo en mulighed for, at de efter det første møde siger, du behøver ikke at, eller vi ringer til dig. Vi ringer til dig. Du skal ikke ringe til os. Vi ringer til dig.
Ej, Alexander, skal vi ikke snart have den der møde nummer 2? Nej, ved du hvad? Jeg gider ikke alligevel. Nej, Ja. det gas. Men ja, Ej, hvor er det fedt. det er virkelig fedt. Ja. Det ryger på CV'et, du. Ja, det skal det da i hvert fald. Ja. Det er også, men det er mere det Selveste der med, Folketinget. jeg forstår ikke, Ja. altså, eller sådan, jeg ved ikke helt, hvorfor jeg forstår godt, jeg er dejlig. Jamen, kan du ikke også se, at forundringen står bare, den lys ud af øjnene på os andre, ikke? Men Ej, det, Ser er de i dig? men det er mere i forhold til, Ej, Ej, det er det, gas. det er jo både personlig og faglig erfaring, de gerne vil have i forhold til indrettelsen, ikke? Fedt, mand. Så, men jeg ved bare ikke helt, hvad kalder man det? Ja, jeg ved ikke helt, hvordan de er kommet i kontakt med mig. Det er mere, Jo, det, der er jo en, der at har, det er jo en af dine tidligere undervisere, der har anbefalet dig. Tror du det? Det tror jeg da. Jeg kender ikke nogen arkitekter. Nå nej, men de har jo spurgt rundt omkring. Det er jo Det kan den, du kender ikke den, der står Tror jeg så det. at have anbefalet dig. Nej, det er rigtigt. Jo, jeg har navnet på den, der har anbefalet. Nej, det jeg mener er, at du kan se, hvem der har anbefalet dig, ifølge det, de skriver, men du ved ikke, hvem det er, har du fortalt mig. Du kender ikke personen. Nej, men jeg har googlet personen, og Ja. man kan finde. Men det er jo nok, altså, det kan jo også være, at det er bare for dine forskningsmæssige meritter. Fordi du har Ja, det skrevet Jeg har nogle bare ting set og ham forskning. der. Han kan bare noget med autisme. Ja, det er det. Nå, så det er en kæmpe I love it. Eller også, Det er så fedt. har de tjekket hans sociale profiler, så vi skal finde en... Vi finder den autist, der har den højeste sandsynlighed for at glemme at komme til mødet. Ej, vi gider ikke de der autister. Ham der, han er mega dårlig til at Jeg er møde. faktisk meget mødestabil, så det, Nå, okay. Jeg kan godt lide... Så er det ikke det. Ej, jeg tror Jeg skal faktisk, bare- det er, fordi jeg de har tænker, skrevet det han er i- en lidt en wise guy. jeg ham har der, skrevet det i Alexander. arbejdskalenderen. Jeg skal skrive det i privatkalenderen. Ja, du skal skrive det i begge kalendere. Prøv at høre. Vigtige private ting, dem skriver man i arbejdskalenderen. Vigtige arbejdsting, dem skriver man i privatkalenderen. Og så giver man dem bare en anden farve. Hvorfor har man 2 forskellige kalendere så? Fordi alle småtingene gider du ikke have i begge. Der skal da ikke stå i min private kalender, at klokken 10 til 11 sidder jeg og laver grafik til Sikon. Jeg sad og Det tænkte, gider jeg da ikke have i min private kalender. Okay. hvad skal jeg til at sige, man kan jo bare koble de to måske også. Det kan man også. Det er meget nemt. What's the difference? Jeg ved det ikke. Man skal Så. kunne slukke for den ene. Nå, Hvis du kobler dem sammen, så kan du... Jeg har for eksempel Masses, min Ja, forloveds okay, kalender, okay, ja. koblet til min. så kan man slukke Så for. kan jeg klikke sluk. Nu gider jeg ikke kigge på, hvad han skal mere. Så hvis jeg skal ind og snage, så kan jeg klikke tænd. Nu vil jeg gerne se, hvad Mads han laver. Men ved I hvad? Altså, jeg er bare Men jeg bliver nødt til, altså sådan, Folketingssalen, ikke? Altså sådan, det gamle bygninger, alt det her, der er så meget fløjl og velur. Ikke? Gud, ja, det er rigtigt. Og jeg kommer bare, altså, jeg Kan du siger ikke det få bare, sådan en dragt på? Nå, men, altså, jeg kommer over til at Og det er jo anbefale, at de din- brænder det hele ned. Ej, det er jo- gas, ja. men Men den type Jeg velur tænkte, vil hvis jeg de give så- dig ret i. Det er pist. Det, Jamen, du det- får, det er jo det det. lykkedes dig simpelthen at få skrevet ind i Christiansborg historie, at autister ikke kan lide velure. det er næsten lige før. Ej, Ja. jeg ved ikke. Men, og alle mikrofonerne rundt om, altså, i Folketingssalen, de skal have sådan indbygget sådan et smaskfilter. Ah, sådan, okay. som Shit. Der skal bare være må ikke spise skilte overalt. Ja. Jeg synes det fedeste er, at jeg har også, så har jeg rakt ud til nogle eksperter, der ved rigtig meget om det her. Nej, du har rakt ud til nogle andre eksperter. Andre eksperter. Skal du sige. Ja. Ja. Fordi jeg har tænkt, jeg skal da klædes på. Så jeg har faktisk også rakt ud til, jeg kan ikke nævne, hvem det er. Jeg skal jo ikke reklamere for folk. Nej. Men altså dem, der fører det inden for arkitektur og Ja. tilgængelighed for autister. Ikke? Og de har også vendt tilbage og været sådan, wow, det vil de gerne. Og jeg er allerede blevet klædt rigtig godt på. Også blandt andet, fordi der er nogle andre steder i Europa, hvor de er lysår foran Danmark i forhold til autisme, inkluderende tiltag. Det kan jeg da ikke i forstå. Jeg troede, parlamentet. Danmark var foran på alt. I Irland, der i deres parlament, der er simpelthen en plantegning offentlig på deres hjemmeside, hvor du kan se, når du går ind af hoveddøren til højre, så skal du være opmærksom på, at der er lidt skarpt lys, og der er måske nogle høje lyde her og sådan noget. Så du Det har de også på nogle af museumerne i England. Præcis. I det her rum er der skarpt lys, det her det er der blidt lys. Det Yes. her der er der sjældent mange mennesker, så det er et godt sted at restituere. Så jeg synes jo, det er så fedt, at altså, hvis Danmark får det samme, det er noget af det, jeg vil indføre, eller kæmpe for. Ja. Øh, Ej, bare indfør det. Det Ja, okay. er en god start i hvert fald. Ja. fordi jeg synes jo, det handler jo måske meget lidt om selve bygningerne, men handler rigtig meget om, hvordan man gør det forudsigeligt og tilgængeligt for autister på den måde, at man kan... Jeg kan godt... ja. Jeg må sige, jeg kan godt se en lille statue for mig. Af mig? Ja. Jamen, jeg kommer over til at lave den der... Sådan i en have eller sådan noget tæt på Christiansborg. Jeg kommer til at lave sådan en... Det her, det er en joke. Men sådan, jeg kommer over til at gå hen og være sådan, jeg vil have en lampe lige der.
Fordi så fremadrettet resten af mit liv, så kan jeg altid gå forbi Ja, med det er Alexanders børnebørnene. Den der lampe, den fik jeg. Ja. Eller sådan, nej, det gas. Kan jeg få mit navn under en lampe? Nej, det var min Lovet. At der skal der være der skal der lige være sådan en pude med violet læder betræk. Vi kan jo, Sådan en eller anden fuldstændig syg ting kunne du jo godt. nu er jeg jo blevet bonget for ikke at måtte få 2 I Love It. Så skal vi, nu har vi snakket længe nok om det Ja, her. sidste gang, der ville du gerne have haft Jeg 2. synes, Her ja, fik det du må godt Jack nok en finde. lang vej. Det er din skyld jo. Jeg synes, at Sara og Christian skal komme med deres I Love It, og så hvis folk her gerne vil snakke mere om det med Folketinget, så kan vi jo gøre det. Ja, det tror jeg ikke, de vil. Nej. Vi har snakket rigtig meget om Tak, det. ellers tak. Ja. Så vi bare stille herfra. Ah, men kan du ikke også se, at vi er gået bagover af det der? Jo, det er fandme vildt, mand. Jeg ved heller ikke, hvad jeg skal sige. Det er det. Ja, Christian den 4., det siger jeg bare. Okay. Nå, men er der overhovedet nogen, som tør at sige noget I love it efter det her? Altså, nu fik jeg jo ikke den der invitation. Jeg venter stadig på, at den kommer. Du kan komme med på et afbud, måske. Alexander, skal du bruge en ledsager? Alexander faldt ned ad trappen på Jeg sin skulle til at arbejdsplads. sige, men Ja. det er ikke så smart at tage en anden autist med som ledsager. Hvad har vi ikke lige... Vi snakker så tit om, at jeg er en mega dygtig autist. Hvad hvis min ledsager bliver overstimuleret og nødt til at få pauser? Så ser de 2 overstimulerede autister. Det er mega godt. Ja, okay. Hvad hvis du tager en med, der ikke bliver overstimuleret? Det er fordi, jeg ved ikke, du er jo sådan, du giver jo falsk håb om, at der kan findes en kur for autisme, Christian, ikke? De kigger jo på dig og tænker, han er sgu da bare blevet neurotypiker nu, hvad har du spist, ikke? Jamen, jeg kan godt gå i panik en gang imellem, hvis det er. Du har brug for at se, han er autist. Kan du ikke lige lave en autisme for os? Sådan, så vi, nej, det er gas. Kan du ikke gøre sådan, når du kommer til møderne, så den ene gang har du Sara med, den anden gang har du Christian med, og hver gang så siger du så, jeg mødte en autist udenfor, som simpelthen havde brug for hjælp, så jeg har altid lige taget ham her eller hende her. Jo. Men mens jeg har siddet og ventet på, at jeg blev inviteret til noget spændende, så har jeg arbejdet på et nyt projekt, altså arbejdsmæssigt. Det er nemlig Autismebladet. Og normalt reklamerer jeg ikke for Autismeforeningen, selvom jeg arbejder der. Men jeg vil bare gerne, fordi det har gjort mig så glad. Vi har rigtig længe ikke fået trykt bladet fysisk, faktisk siden 2022. Og vi har faktisk også holdt en kort pause med at udgive det digitalt. Men nu kommer det på gaden igen, fysisk, i postkassen. Det kommer også digitalt, men i postkassen. Og det har jeg siddet og arbejdet på de sidste par uger, og layoutet og sat op, og det har fået et facelift, og det har bare gjort mig virkelig glad at være i gang med bladet igen, og glæder mig helt vildt til, at det lander i postkassen lige om lidt hos alle, og mig selv, også selv at modtage det i postkassen, og se, hvad siger folk til det? Hvad siger folk til det nye facelift? Hvad siger folk til den nye redaktion? Ja, så det er bare noget, vi har gået og glædet os helt vildt til Ja, det har vi. på arbejdet. Det er sådan det, man siger et barn nærmest, ikke? Jamen, det er sådan... Jeg har fået lov til, og jeg har faktisk ikke rigtig spurgt om lov. Jeg har bare sagt, jeg giver det et facelift. Vi relancerer det, så må jeg godt give det et facelift. Okay, fedt. Så det er bare noget, jeg har gået arbejdet på og hygget mig med og glædet mig rigtig meget til at se, hvordan... Jeg har ikke fået det i hænderne endnu, jeg har kun haft det digitalt. Så jeg glæder mig så første til... gang du ser det, det er måske i virkeligheden i din podcast. Ja, det bliver måske i postkassen, måske inde på kontoret. Det kommer an på, hvad der kommer først. Jeg glæder mig. Interessant. Nu ved jeg jo, hvad der står i, så jeg glæder mig ikke så meget til at læse det, men jeg glæder mig til, at alle andre skal læse det, og mærke det, og se det, og se, at nu er det der igen. Ja. Reaktioner og sådan nogle ting. Ja. Jeg håber, der kommer gode reaktioner. Man ved aldrig. Nej. Der er nok altid nogen, der synes, det var bedre i gamle dage. Ja, men det er også det der med at ændre på noget for autister, ikke? Jeg ændrer jo på designet og udtrykket. Det er ikke alle, der er så vilde med det. Nej, men det vil jeg faktisk sige, det gælder også ikke autister. Altså. Jeg bliver møgsur, når de laver om i min 19-årige. Jeg er autist lige meget. Dårlig pointe. Lad være at udtale dig på neurotypikers vegne, Sara. Jeg skulle til at sige, det kender jeg godt, det der med, når man ikke er autist, og man bliver sur. Men nej, jeg er da autist. Hold dig til din egen stamme. Ja. Nå, men Christian, jamen, hvad siger du? Jeg har ikke rigtig nogen I Love It, der kan måle sig med de to andre på den samme måde. Det er også svært, vil jeg sige. Men jeg har da selvfølgelig en god handel, som jeg da gerne lige vil fortælle om her, afhængig af, når afsnittet udkommer.
i ånden af påske. Fordi jeg havde en dag lyst til at købe noget påskechokolade. Og så tænkte jeg, jamen, det er jo til at finde ud af, ikke? Så jeg, uden at nævne nogen navne eller hjemmesider, fandt jeg en hjemmeside, hvor jeg havde købt varer hos tidligere. Og så jeg, at de havde noget påskechokolade. Og så kiggede jeg sådan lidt nærmere på prisen, og så tænkte jeg, 50 øre? What? Det kan ikke være helt rigtigt. Fordi det var for at give jer et billede, mentalt billede af det, så var det sådan en pose med sådan nogle blandede farvede chokolader til cirka 200 gram chokolade eller sådan noget lignende, til 50 øre. Det overgår totalt min I love it, det der. Altså, Du har ikke hørt det er jo nærmest bare gratis slik. Det er jo fantastisk. Jamen, problemet var, jeg var inde i den afdeling, hvor der stod, det var chokolade, men altså, jeg kunne ærligt talt ikke se på varen, om det var chokolade, eller om det var sådan nogle små pynteæg, som man siger. Lige meget 50 øre. Køb. Ja. Om det så er pynteæg, så har du fået billige pynteæg. Godt til at sige. Så er pynteæg til resten af livet. Ja. Så jeg smed nogle... Du smed 500 kroner på stedet. Jeg får altså flashbacks til en tidligere I Love It, hvor Det du gør jeg købte også. alt for meget slik. Og det er det samme sted, du har søgt tilbage til, garanteret. Nej, faktisk ikke lige det her tilfælde, nej. Det her, det var faktisk et andet sted, hvor jeg handlede. Men jeg købte et par poser, fordi jeg tænkte... Jeg vidste ikke, om det var det ene eller det andet, så jeg var sådan lidt... Jeg kunne ikke lige finde ud af, om det kunne være rigtigt. Så du købte for 1 krone? Nej, jeg købte 5 poser. Ja. Okay. Så for 2,5 kroner. Wow. Ja, Det er sådan noget. Og så Det skal jeg sætte tilbage til min barndom, for at jeg kunne købe for jeg skulle 2,5 næsten til at kroner sige, slik. at det er jo renten, jeg får om året, for de penge, jeg har stående i min bank, skulle jeg til at sige. Altså, Ja, renten, ikke? Ja. Det kunne du lige købe noget slik for. Jeg troede ikke på, at det var sandt, for jeg troede, da jeg kom til der, hvor jeg skulle betale, så ville prisen gå op eller et eller andet. Men nej, det var stadigvæk 50 øre. Har du købt slik på Wish? Det skulle man tro, ikke? Nej. Men det kom hjem, og så ganske vist, jo, det var chokolade. Det var ikke det der kinesiske firma Temu, vel? Som er... Det nye Wish. Nej, du skal du behøver ikke sige, hvor det var. Ja, jamen, der var ikke noget mærke på posen. Men chokoladen var god nok så, eller Men hvad? chokoladen var god nok, der var sgu ikke noget der. Og hvad gjorde du så? Så lavede du ikke en ny bestilling? Jo, det ville jeg gjort, men så havde de selvfølgelig rettet prisen til den tid, ikke? Så tænkte jeg, okay. Så Hvis du nu havde købt for 100 kroner, så kunne du have finansieret hele din sommerferie. Så kunne der have været blevet en god påske, ikke? Solgt til venner og familie. Præcis, ikke? Men nej, det var meget sjovt lige at opleve, at man lige faldt i det der hul der, hvor der var nogen, der ikke lige havde rettet prisen, som man siger. Heldigt. Meget. Nå. Så det var lige min I love it med chokolade. Og nu skal vi så til noget, som jo er lidt alvorligt. Ja. Okay. Det er fordi, vi har en regering, som synes, at kvinder de skal aftjene værnepligt. Og altså, det ved Sara måske ikke, men Christian og Alexander og jeg, vi har på et tidspunkt haft en snak om, hvor smart det ville være, hvis autister skulle være i hæren. Jeg Vi prøvede har haft en snak Og vi har også haft det i forhold til efterfølgende. Ukraine. Med, er det ikke det, du tænker på, Sara? Jo, men der snakkede vi også om herren generelt. Så vi har faktisk haft den flere gange. Det har vi, og det er interessant, synes jeg. Fordi det bliver mere og mere vigtigt, det der med, at vi kan forsvare os selv. I hvert fald i forhold til det, man læser. Ja. Nu begynder det er ikke bare sjovt længere at være, hvad skal man sige, værnepligtig. Nej, men det er også... Vi er tættere på en reel krig, Ja. end vi har været i mange, mange år. Ja. Og nu skal kvinder være en del af det. Ja. Sara, som panelets kvinde, vil jeg egentlig bare lige spørge dig sådan helt overordnet. Hvad synes du om det? Jeg synes, det er en latterlig måde at indføre ligestilling. Okay. Fortæl. Ja, nu bliver jeg jo outet for at være lidt kontroversiel. Og have lidt andre holdninger. Jeg er ikke det, man kalder feminist. Jeg har også lidt et indblik i, hvordan det er at være værnepligtig. Og der bliver altså skånet lidt for pigerne, så at de kommer i militæret, det er altså ikke ligestilling. Jamen, det er jo, men lige nu har kvinder jo værne ret. De har ret til at sige, jeg vil også militæret. Yeah. Og så kan de faktisk også sige, jeg har ikke lyst til at være her mere. Og så med en måneds varsel, så kan de smutte igen. Det kan mænd ikke, hvis de har værnepligt. Men det er jo det, man vil ændre, Sara. Men de vil jo også ændre, men vil de ikke også ændre, at du bliver indkaldt? Jo,
Ja. At både kvinder og mænd skal indkaldes til det, der kaldes forsvarets dag. Ja. Gamle dage hed det session. Og de skal have den samme slags værnepligt, og der bliver lagt op til, at den skal være 11 måneder lang. Ja. Så du får som kvinde, der er det ikke bare, du må godt, der er det, du kan risikere, at du skal. Ja. Ja. Jeg synes, hvorfor er det der, vi starter med ligestilling? Ja, det er jo et godt Fordi spørgsmål. at nu forudser jeg, vi får flere kvinder i militæret. De har ikke de samme fysiske... Altså, ærligt, kvinder og mænd er bygget forskelligt. De har ikke de samme fysiske styrker. Kvinder har andre styrker end mænd. Sådan er det. Hvorfor er det der, vi starter med ligestilling? Hvorfor er det ikke på et andet emne? Vi har ikke brug for flere i militæret på den måde. Jo, men det tror jeg nok, det er det, man mener, man har. Det er det, vores regering mener, vi har. Hvorfor har vi det lige pludselig nu? Og hvorfor er argumentet så ligestilling? På grund af Vladimir Putin. Men primært. Men de snakker ikke noget om, hvordan de vil gøre det nemmere for at skabe ligestilling i praksis i militæret. Så det vil sige, nu kommer vi så ind i militæret, ikke også? Mm-hmm. Der kommer flere kvinder ind. Ja, hvis de gennemfører det, eller hvis de får flertal. Hvis de får flertal. Der kommer flere kvinder ind. De skal ud og gå march. Ja, det skal de. Skal have en rigtig tung rygsæk på. Yes. Jeg ved, at det hænder, at der er jo sandsynlighed for, at du bliver brugt. Så har du har din, hvad fint hedder det? Din gruppe. Ja. Deling, du har din gruppe, du har din deling. Man har ansvar for, at ens deling kommer igennem. Ja. Det er ikke altid, alle kan klare det. Så er der en af makrene, der tager en rygsæk på maven, og bærer den for dem, så hele delingen kommer igennem. Fordi det er et sammenhold. Yes. Rent statistisk, jeg ved godt, der ikke er en statistik på det, men det er det bedste ord, jeg kan finde, så er der bare større chance for, at kvinderne bliver trætte hurtigere, fordi at deres krop er bygget til ikke at bære på samme måde som mændene. Mm. Det vil sige, at jo flere kvinder, jo flere er der af de andre mænd eller drenge, der skal bære deres rygsække hele tiden. Fordi de er nødt til at hoppe fra hurtigere med, hvor meget de kan klare. Hvor udholdende de er. Ja, det kan der være noget om. Det køber jeg. Det går ud over de andre i altså delingen. Mændene? Ja, mændene. Det går ud over mændene, at vi skal skabe ligestilling uden grund. Hvad hvis de, altså... Jeg synes bare, hvorfor? Det er ligesom det der med... Jeg synes, det er et dumt sted. Jeg synes, militæret er et virkelig dumt sted at starte, fordi militæret er ikke bygget op til at tage imod det. Vi sender en masse kvinder ind, men vi har ikke... Så skal der bruges rigtig lang tid på. Det er allerede 2026, det vil have det indført. Ja. Det er på 2 år, de skal nå at lave rigtig meget om i militæret. Mm. Lige nu, der deler de værelser, de deler badeværelser, de deler alt muligt. Samtidig er vi i 2024, hvor der kommer flere og flere krænkelsessager, der skal undersøges hele tiden. I militæret? Ikke i militæret, generelt i landet. Ja. Det vil sige, at der bliver med det samme, hvis der er nogen, der er utilfredse, råbt MeToo. Selvom det ikke er berettiget. Hvilket vil sige, at fordi militæret ikke er indrettet eller vant til at have kvinder, så skubber vi kvinderne ind rigtig hurtigt, i stedet for at lave en blidere proces, hvor vi rent faktisk indretter det til det. Så de er klar til at tage imod kvinder. De er klar til at tage, hvad sker der, når vi øger antallet af kvinder på værelserne? Så det du egentlig også siger, det er, her har vi en ligestilling, som er lidt fjollet, fordi den hjælper jo ikke fællesskabet. Den hjælper ikke fællesskabet. Den gør ikke det samlede resultat bedre. Faktisk så. Den gør ikke vores hær stærkere. Nej. På den måde. Den påfører muligvis en styrke, men den jeg synes, det er også fint, at vi smitter kvinderne ind, men på 2 år tror jeg simpelthen ikke på, at vi når at indrette det til den øgede mængde af kvinder. Alexander? Jeg vil gerne være modpol. Jeg forsvarer i queer-feminismens navn, at det her det er et fedt forslag. Og jeg har gået og også tænkt over det længe, men jeg synes det. Nu tager jeg et andet punkt, og det er fordi, sådan rent juridisk, er der jo faktisk ligestilling, alle er lige under loven, bortset fra værnepligten. Det er jo faktisk det eneste punkt, som er sådan et levn fra fortiden om, at der skal være forskelsbehandling for mænd og kvinder. Der er jo selvfølgelig vores kultur og i praksis, hvordan der er stor ulighed mellem mænd og kvinder osv. Det skal vi jo også lave om på. Men jeg synes, det er rigtig, rigtig fint og rigtig fedt for den demokratiske debat, at det bliver taget op. Fordi jeg synes jo også, det er underligt det her med, at halvdelen af befolkningen bliver skånet for at skulle tjene i militæret, og den anden halvdel skal ikke. Men det er for hurtigt. Det er lige meget. Ideen er det her med, at jeg synes også, det er underligt, at sådan en som Mette Frederiksen, som er en kvinde, kan stå og, dirigere en masse soldater og så videre. Hun mærker det jo ikke på egen krop. Altså, der er jo ikke nogen kvinder, der selv står til ansvar for militæret på den måde, men de har jo,
Folketinget er jo, hvad ved jeg, er det en 4/4 eller sådan noget, der er kvinder i Folketinget. Jeg kan ikke huske, hvor mange kvinder. Jeg tror, det er flere. Er det flere? Ja, jeg har ikke lavet en optælling, men jeg tror, det er flere. Men alle de kvinder tager beslutninger på militærets vegne, og sådan, hvordan skal det, altså, og der er jo ikke nogen af dem, der mærker det på sådan den rigtige måde. Altså, de er jo ikke juridisk forpligtet til at skulle møde op. Så det, på en eller anden måde, synes jeg, det er retfærdigt, det her med, at dem, der ligesom skal deltage i militæret, altså, det er alle på lige fod, ikke? Ja. Så alle bliver repræsenteret ligeligt. Jeg håber, jeg roder måske lidt rundt i det. Men ja, giver det mening? Min frygt er bare det der med, at nu kommer kvinderne ind. Det ser de, det bliver besværligt, for vi er nødt til at have flere kvinder, end vi kan se dem alle sammen. Det ser dårligt ud. Så derfor sætter de kravene ned til kvinder. Det er min frygt. Men min ligesom, altså hvis du har et politiet, du kan simpelthen ikke give, at kvinderne skulle kunne mindre fysisk end mændene. Men det er noget andet, det her, fordi forskellen er, at Danmark er jo faktisk ret unik i forhold til, at vi har værnepligt. Og det er jo det her med, at man i gåseøjne tvinger folk til at møde op, og at man tvinger folk til at trække lod. Det gør man jo faktisk ikke i særlig mange vestlige lande, heller ikke i USA. Der er det på frivillig basis, der melder folk sig frivilligt. Så det her med, at der er værnepligt, der er jo ikke, altså, det er jo noget, man skal. Og det synes jeg jo er uretfærdigt i et eller andet forstand, at mænd skal møde op til værnepligt, og det skal kvinder ikke. Men og det er jo rigtig fint. Det er jo også noget, der bliver snakket om rigtig meget, at i praksis kommer det måske ikke til at have så stor forskel, det her forslag, fordi der allerede i forvejen, så er det en 1/4 af alle dem, der er i hjemmeværnet, de er kvinder, fordi de har meldt sig frivilligt. Men hjemmeværnet. Er det ikke hjemmeværnet, de hedder? Hvad hedder det? Hjemmeværnet, det er noget helt andet. Er det det? Jeg kan huske, men eller i hæren. Der er hjemmeværnet, og så er det beredskabskorps. Ja. Anyways, en 1/4 af soldater i Danmark er kvinder i forvejen, fordi det er frivillige. Der er nogen, der har meldt sig frivilligt, så vidt det læste jeg. Jeg tror ikke, en 1/4 af alle soldater, er de det? Ikke forsvaret. Er det det? Nej, du blander. Jeg kan ikke det lyder højt. Okay, jeg læste det i dag. Det kan godt være, det er. Men må jeg lige skære ind og så sige, fordi I står sådan set, hvad skal man sige, jeg vil ikke sige, det er et spørgsmål om æbler og pærer, men Sara, hun taler jo om, hvis forsvaret skal kunne levere det resultat, eller det produkt, som vi forventer, hvis forsvaret skal være det bedste forsvar, så siger du sådan set, Sara, så er det måske ikke en god idé med meget kort varsel at trække en masse kvinder ind i det, fordi vi ved, at det vil medføre noget, hvad kalder man det, kompensation eller et eller andet. Jeg synes, det der er fedt. Men hvor du, altså, jeg vil bare sige, at Sara, hun taler om, hvad kan vores militær levere, eller hvad kan forsvaret levere, hvor dueligt bliver det, hvor du taler om retfærdigheden i, at alle jeg vil gerne tale om retfærdighed. Og det er jo to forskellige ting, hvor man siger, hvorfor har vi et forsvar? Det er jo ikke for at udøve en retfærdighed, det er simpelthen for at kunne forsvare os selv mod en fjende. Det er det, der jeg synes, det er dumt. At ligestilling skal simpelthen ikke være på trods af resultatet. Fordi jeg synes, det er fint, at kvinder kommer i militæret. Jeg synes, det er fint, at vi får det indført. Men jeg synes, at jeg får en dårlig mavefornemmelse over, at det er på 2 år. Fordi jeg ved, sådan noget rent strategisk kommer til at tage længere tid, og få gjort det til en plads, hvor det er lige. Og jeg frygter helt vildt, at de kommer ind og sætter kravene ned for kvinderne, og kravene op for mændene. Så ved vi, altså det er jo for filen. Hvad nu, hvis du... Ja. Så ser du en kvindelig soldat, ikke også? Ja, og så tænker jeg, wow, hun er svag. Eller så tænker du, hendes krav har været lavere end mændenes. Hun er nemmere at tage. Ej, okay, det er en joke. Men det er bare det der med, jeg vil gerne have, det sker, men så skal det for filen også være ægte ligestilling. Så skal de kunne nøjagtigt det samme som mændene. Ja da, men jeg synes det i en eller anden... Nu er jeg også djævelens advokat her. Jeg ved ikke, om jeg har så stærke holdninger på det her punkt, og jeg ved heller ikke lige så meget som dig. Du har jo også brødre, der har været i militæret, så jeg aner ikke noget om alle de der delinger. Men det, jeg synes, der er rigtig fedt ved, at det bliver bragt op, det er det her med, at der bliver ligesom stillet spørgsmålstegn ved, okay, hvis det skulle gøres retfærdigt, og det er jo retfærdigt, hvis alle bliver trædet ind i værnepligten, ikke? Og det er jo så, okay, hvilke konsekvenser vil det så have, at vi gør det retfærdigt, ikke? Så det er jo alle dem, du rammer sig op, og det er jo rigtigt nok. Men så kan man så også spørge sig selv, er det overhovedet nødvendigt med værnepligt i sig selv? Skulle man ikke gøre det på frivillig basis, i stedet for, som det er mange andre steder, at folk melder sig frivilligt? Og det er jo også sådan, altså i praksis... Men hvad så, hvis lige så mange frivillige kvinder melder sig som frivillige mænd, så vil, hvad skal man sige, sagen jo være den samme, ikke? Det er jo rigtigt, men sådan som det er lige nu, så er der jo rigtig mange år i Danmark også, hvor at man ikke rigtig bruger dem, som bliver taget, hvad det forsvarsdag det nu hedder, i stedet for sektion. De bliver jo ikke, altså alle trækker jo frinummer, fordi der er jo nok frivillige, der melder sig til forsvaret. Ja, altså, jeg kender kun en, der ikke trækker frinummer, og han havde meldt sig uanset hvad. Alle de andre, jeg kender, har trukket frinummer, eller har blevet kasseret. Men det er den der med,
hvornår er det effektivt, hvornår er det retfærdigt. Der er i hvert fald noget, der kolliderer her, ikke? Men der var også, altså det har vi jo også snakket om før, det her, men fordi jeg har ADHD, så blev jeg jo kasseret helt. Jeg måtte ikke engang møde op til session, eller forsvarsdag. Ikke? Og der kunne man jo så sige, altså... Det er jo interessant, at man... Ja, og hvad kan man sige, hvis vi nu siger, at fordi en soldatergerning er så fysisk belastende, som den er, så i den sammenhæng tør vi måske i dette snævre kreds betragte kvinder sådan helt generelt som en lidt svagere part i det her, fordi det kræver en fysisk styrke. Jeg ved godt, der er nogen, der siger, ikke mere end en kvinde godt kan levere. Det kan være, at vi tager fejl her, men hvis vi nu antager, at den gennemsnitlige soldat skal levere fysisk styrke, som ligger over, hvad den gennemsnitlige kvinde retfærdigvis kan forventes at levere. Så kan vi jo sådan set også tage en diskussion om, jamen er der så andre, som ikke nødvendigvis kan levere til det hidtidige gennemsnitlige fysiske niveau? Det kunne jo også være, eller kognitive niveau. Ja. Altså kunne vi så kigge på diagnoser også i ligestillingsnavn? Det bliver man jo kasseret på baggrund af i forvejen. Det er jo det. Ja, men er det så retfærdigt? Ja, det er jo det. Men Alexander, du må melde dig alligevel. Fordi du taler ud for et retfærdighedssyn. Men det er jo så spørgsmålet af, det er jo så, om de bryder forskelsbehandlingsloven der, ikke? Fordi der er jo også, altså, jeg ved ikke, jeg synes måske ikke helt uretfærdigt, at sige, at man ikke må være pilot, fordi man er blind. Nej, men nu, ligesom, du må ikke være pilot, men nu er vi ved forsvaret, Alexander. Det er det. Nu er vi ved forsvaret, og du kan jo sagtens forestille dig, at der er en autist eller to i Folketinget, som stemmer for, at vi skal gå i krig. Velvidende, at som autist kan man ikke komme i militæret. Det er rigtigt. Så... Det er godt. God counterpoint. Ja, så jeg vil bare lige følge op til, altså, hvor langt vil du have retfærdigheden, den skal strække sig? Vil du så også sige ja, hvis der var nogen, der sagde, vi skal simpelthen også have folk med diagnose i militæret inden for et vist... Christian, hjælp mig. Nej, jeg ved det ikke. Jeg har jo ikke alle svarene, men det er jo mere det her med, det er jo sådan en tankeprovokation. Ja, hvis du er kasseret, betyder det jo ikke, at du ikke må deltage. Min bror blev kasseret på grund af, at han har skoliose. Så gik der et år eller to, så ville han ville faktisk gerne i militæret. Så han trænede hans ryg op og gik ind til prøve. Og så selvom man på papiret, så duer han ikke til militæret, så viser han, at han kan klare prøverne. Så han kommer i militæret, og han klarer det rigtig godt. Sådan. Ja. Så du kan jo komme ind, selvom du vil. Så det er jo bare det der med at kigge på, er der en... Det kan også være, at vi skal sige, der skal måske en mængde kvinder og mænd ind, men kan vi øge tilgangen af frivillige? Ja, det er jo det. I stedet for. Det er jo lidt, ja. Så får du motiverede mænd og motiverede kvinder. Der. Ja, fordi hvad der er ikke noget værre end dem, der ikke gider være der. Det er jo lige præcis det. Jeg er meget enig med dig. Ja. Jeg synes også, det er vigtigt, at vi motiverer dem, der er rigtig dygtige, både mænd og kvinder, til at ville... Men det er stadig, altså hvis vi holder fast i, at det ikke er 100% frivilligt at komme i militæret, så synes jeg, at vi skal have kvinder ind. Det skal bare ikke være inden for de næste 2 år, at det bliver sådan en skalting. Det skal tage længere tid, den proces. Ja. Fordi det skal ikke svække militæret som en helhed. Og så skal det... Kan vi så ikke tage ligestilling et andet sted? Christian? Jeg tror, når vi taler om den her diskussion, og nu skal jeg selvfølgelig være diplomat, fordi det kan jeg godt lide at være, men mere to, mener det er enormt vigtigt at kigge på det enkeltes individs styrker og svagheder. Også når det kommer til militæret. Fordi jeg ved godt, at meget af det nok vil være, at man arbejder i en deling, eller squad, som man kalder det på engelsk. Men jeg tror også, det er vigtigt at anerkende undervejs, hvad er det, man er rigtig god til, og hvad er det, man er mindre god til inden for det militære, og som person, eller som mand, eller som kvinde. Så du siger, at man kunne lade en optagelsesprøve afgøre, hvorvidt, lad os nu bare sige, for en given kvinde er stærk nok, simpelthen har fysisk styrke til at være soldat. Er det sådan, du tænker? Og så ikke generelt tænke på så meget? Generelt alle. Ja, alle, ja, selvfølgelig. Ja. Men nu talte vi om, at det kunne måske være, at kvinder generelt havde det svært. Det, altså, I har jo været meget inde på det der med fysisk styrke, ikke? Du bliver også testet psykisk. Og psykisk, for den sags skyld også, ikke? Og der tænker jeg, at det er vigtigt, at man kigger netop på det enkelte individ, for ligesom at finde ud af, hvor passer man ind? Altså, er man bedst i en gruppe? Er man bedre som individ? Hvor er det, man ligger henne, ikke? Og kan bruge sine styrker bedst. Det er jo det, jeg tænker, at man i militæret også har en idé om, at man gerne vil få det meste ud af folk, ikke? Altså, uanset hvem du er i virkeligheden.
Men det bliver det også. Altså, det bliver rigtig meget, når du er i en deling, bliver det sådan, hvad er dine styrker, hvad er dine svagheder. Sådan. Altså, du skal ikke kun løfte, du skal også løfte humøret, kan man sige, på de andre. Du skal kunne, hvis der er en, der ikke kan mere, så det der med virkelig at få dem, og pleje dem og få dem op og sådan noget. Der er mange forskellige vinkler. Det er ikke kun fysisk styrke. Problemet er bare, at det er meget af det. Så det er, hver gang vi indfører en ændring for kvinderne, der skal ikke være noget, altså min holdning er, at de skal ind i militæret. Der skal bare ikke være nogen forskel på mænd og kvinder. De skal ikke have lettere opgaver. Der skal ikke skånes for dem. Det skal være nøjagtigt det samme. Ja. Fordi vi skal ikke ændre kvaliteten af militæret. Vi skal ikke ændre, hvordan det foregår. Jeg er faktisk meget enig. Ja, det er jeg også helt enig i, ikke? Ja. Altså, Jeg vil bare gerne sørge for, at det ikke bliver sådan en ekokammer, sådan, så der ligesom også kommer sådan en modpol. jamen, og det var fint. Så skal det være en antifeminist. Men jeg moder der er antifeministen. Og altså, man kan jo sige, og med Christians bud ind på, at lade det være op til en individuel vurdering, altså sådan, og så ikke tænke på, hvilket køn folk de er, så kunne det jo i princippet også gøre plads til en autist. Der skal også være plads til de non-binære og alle andre køn i militæret, ikke? Ja. Præcis. Det er det, der er min holdning med det, ikke? At det skal ikke altid komme ned til køn nødvendigvis, men også, hvem er man som individ i virkeligheden, ikke? Man skal bare være god til at nakke nogle russere, du. Der er jo meget mere til militæret, end bare at være soldat, ikke? Der er jo også dem, der skal sidde og koordinere, eller sidde på radaren, eller alt det andet. Så man skal jo ikke nødvendigvis kun være god til det fysiske altid. Det handler også om at være dygtig. Det bliver kompliceret. Det kan du komme til uden at være i værnepligt. Ja, det er det. Værnepligt, der skal du kunne det fysiske. Men skal man ikke have været igennem værnepligten for at få en karriere inden for militæret? Som sergeant for eksempel, så skal du ikke have været værnepligtig. Okay. Det kan du komme til uden at være værnepligtig. Ja. Interessant. Militæret, det er virkelig mange veje, du kan gå. Frømand, det kan du komme til uden at have været værnepligtig. Oberst Milne, det lyder faktisk godt. Ja. Jeg ved ikke, om jeg kan lide, at Alexander får så meget magt. Nej. Nødvendigvis. Du er ikke den første, der Lad os bare sige, at jeg tror, han bliver kasseret. General Gunnarsen, Oberst Milne og Korporal Kirkegaard. Korporal Kirkegaard. Jeg har jo navnet. I kunne virkelig matche sådan en militær titel godt alle sammen. Man ved aldrig. Det kan være, der er en eller anden overgeneral, der lige pludselig udpeger mig til et dialogforum i forsvaret. Jeg ved aldrig. Så vil jeg anbefale på forhånd, lad være. Skål dig selv. Det er måske at gå lige vidt nok. Ja. Nå, men ved I hvad? Så når vi ikke mere. Den der med, jeg vil også være med. Den skriver jeg simpelthen lige ned, for den vil jeg godt snakke lidt mere om på et senere tidspunkt. Men tusind tak for i dag. Og det siger jeg til Christian Gunnarsen. Tak for denne gang. Sara Kirkegaard. Tak. Og Alexander Milne. Tak for denne gang. Du har lyttet til Autoradio.